Visuel identitet betyder rigtig meget, fordi ligesom med musik igen, der er det også en måde ligesom for mig at udtrykke mig på. Der er nogle forskellige ting, jeg har været rigtig meget inspireret af. Jeg kan huske sådan way back, men både en artist og en producer, der hedder Ryan Leslie. Jeg stenede altid hans videoer i forhold til det her med, han havde sådan nogle videoer, hvor han var i studio og producerede og sådan noget. Og på det tidspunkt, der følte jeg, at det var meget nyt. Og det synes jeg var meget inspirerende ligesom at se, hvordan han lavede hans musik, og hvordan, altså det her med, at magien, hans magi blev skabt der i studiet, det er noget, jeg selv bruger, fordi jeg har været inspireret af at se, hvordan han gør, og jeg synes igen selv, at det er interessant, og jeg kan umuligt være den eneste, der synes, det er interessant at se på, så jeg gør det meget selv. Jeg sørger altid for at videodokumentere rigtig meget af det, jeg laver i studiet, når vi sidder og hygger og har det sjovt, og jammer lidt her og der, eller indspiller. Og det kommer udelukkende fra at have set, hvordan blandt andet Ryan Leslie har gjort det. Så det betyder rigtig meget. Men også igen, altså, jeg er sådan en sucker for fashion. Jeg kan rigtig godt lide nice tøj. Sådan, at det er lidt anderledes, en måde at udtrykke mig på. Så det bruger også rigtig meget tid på bare at stene en masse sådan designs. Og designer generelt sådan deres måde ligesom at forstå, hvordan de former deres kunst eller deres måde at udtrykke sig på. Fordi at jeg har lidt en idé om, at den måde, man udtrykker sig på sådan kreativt, har sådan essensen af, at den er lidt det samme måske. Det er bare forskellige ting, tror jeg. En designer er rigtig meget inspireret af, i hvert fald for tiden, af en, der hedder Jerry Lorenzo. Han har sådan en tøjmærke, der hedder Fear of God. Det er lidt det her long line stadig, lidt slidte. Og jeg føler, at det, der er ved det, det er, at det ikke er sådan fuld street, men det er street fashion på en eller anden måde, men stadig er det også rent. Det er stadig klasse på en eller anden måde. Og det føler jeg sådan en god sammensmeltning af sådan, hvordan jeg ser mig selv faktisk. Og så har han det her med, at det er... Jeg kan huske, den første kollektion, han havde, hed My Brother's Keeper, som er ligesom sådan en passage i Bibelen. Og nu, i sammenhæng med min barndom og med kirken og det her, så synes jeg bare, det var interessant ligesom at bruge de her kirkeudtryk i fashionverdenen. Så jeg følte, jeg havde et eller andet relation til det. Så det er blandt andet en af dem, jeg er allermest inspireret af, sådan fashion-wise. For at vende tilbage til det her med Jerry Lorenzo, designeren her, der er hans promovideoer, det er meget sådan noget slow motion, og så mixer han sådan gospelmusik indover, ikke fordi det hele skal handle om gospel og kirke det her, men at tøjet er sådan, det er meget rent, men stadig er det lidt sådan hullet her og der, og det er slidt. Det er gade, men det er stadig sådan rent på en eller anden måde. Men de her videoer med, at det er slow motion, jeg kan huske, at han brugte nogle modeller i første kollektion, der var meget sådan skinheads. Det her med, at det sådan, der er alligevel lidt kontrast i et eller andet, altså, at det er skinheads-modeller, han bruger. Jeg hænger mig ikke op på det, men det virker meget sådan, som om han prøver at, i hvert fald i den første promovideo. Og så har han det her med, at det er noget kirke, sådan blandet sammen. I generelt kontraster faktisk. Igen det her med at være nyskabende og innovativ. Jeg kan huske en periode, hvor at jeg hørte rigtig meget G-Eazy og så hans videoer. Der synes jeg, det var sådan et dejligt frisk pust i forhold til, at det ikke bare var sådan en rap-video som sådan, men at han ligesom brugte kreativ inputs til at skabe hans visuelle billede, eller hvad man kan sige. Der er sådan en video, der hedder Almost Famous. Sindssyg video. Det er det her med, at han det er ligesom sådan et one-shot, hvor han ligesom går ind i et studie, og så er det ligesom, om han stiller sig ind i en ramme, som skal forestille sig at være et magasin, et modemagasin, eller et Rolling Stones og sådan noget forskelligt, og så er det ligesom om, at billedet fryser, ligesom om, at så er det ligesom cover for, han er på coveret for Rolling Stones, og så fader den over i mørk, men åbner igen, hvor han er gået hen til et andet sådan en frame, eller et frame, hvor at, det er et andet magasin. Det synes jeg var ret fedt lavet. Så var der også en anden video, nu kan jeg ikke engang huske, hvad den hedder, men hvor det også var skudt rigtig langsomt, hvor man bare ser ham i profil,
og hvor han ryger en cigaret faktisk. Og det her med, at det bare går slow motion, det synes jeg var meget atypisk, fordi at det havde jeg ikke set andre gøre. I hvert fald ikke rapper på det tidspunkt. Det synes jeg var rigtig fedt. Når jeg skal skabe et visuelt værk sådan ud for en sang, eller det jeg rigtig gerne vil, det er selvfølgelig først og fremmest at lytte til musikken, der skal laves noget til. Og ligesom høre, der nogle elementer, man kan plukke ud, og så bare gøre det visuelt. Ikke at det ligesom... Jeg føler nemlig ikke, at... Jeg føler faktisk næsten aldrig, at det lyriske bør gå hånd i hånd med det visuelle i en video, for eksempel. Men man må gerne tage noget, der er lidt andet, eller noget helt andet i og for sig. Og så har jeg bare et eller andet ting for, at jeg godt kan lide det her med meget skarpe kontraster. Det er sådan nogle ting, jeg rigtig gerne vil bringe ind. Jeg sad og snakkede med... Det kan godt være, det bliver lidt nørdet, men jeg sad og snakkede med en af mine rigtig gode barndomsvenner, der, som filmer rigtig meget af det, jeg laver. Og vi snakker om, det kunne være for grineren at lave sådan en video, hvor at... Og virkelig, virkelig presse den til grænsen med det her med kontraster. Det her med, at... Lad os forestille os sådan en omvendt verden, for eksempel, hvor det var forbryderen, der dømte dommeren, eller du ved, hvor man bare slider kameraet fra rum til rum, sådan der, og så er vi inde i en retssag, hvor at verden, rollerne er byttet, så ryger vi ind i et fængsel, hvor det er betjenten, der sidder inde, og det er jeg ved ikke, det bliver nok lidt sådan der skørt, men det var bare igen det her med, at det er sådan, der er nogle kontraster i, og det er modsætning og sådan noget. Jeg ved, jeg har bare et eller andet ting for det. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men det er noget, jeg synes, der er interessant, sådan, så det ikke bliver for normalt på et eller andet måde, tror jeg. Ja. Og det er helt klart noget, jeg altid stræber efter at få med i det, jeg laver. Der var en anden ting, som jeg også sådan var rigtig inspireret af. Jeg hørte rigtig meget en R&B-sanger, der hed Ro James, og han havde sådan en debut EP, men det var sådan delt op i tre, så det var fire sange ad gangen, han smed ud på tre forskellige EP'er. Og den hed Coke, Jacks and Cadillacs, kan jeg huske. Og det var sådan med, at coveret hang sammen. Eller titlen hang i hvert fald sammen. Det her med, at først hed EP'en bare Coke, og så Jacks, og så Cadillacs, og så lige pludselig, okay, så gav de ligesom sådan en rød tråd. Og det er sådan noget, jeg også godt kan genkende, eller det er i hvert fald noget, jeg rigtig gerne selv vil sådan... Eller jeg er i hvert fald meget afhængig af det på en eller anden måde. Det her med, at der er en rød tråd. Jeg kan godt lide, at noget hænger sammen, så man på en eller anden måde giver sådan lytteren eller seeren den her wow-følelse af, at okay, det gav mening, at det der hang sammen med det her, eller ligesom igen det her med Kanye's albums, med College Dropout, Late Registration, alt det her, når man ser det i sådan et større perspektiv, så det er ligesom, der er sådan en rød tråd igennem, og så virker det for mig bare som noget, der er større. Og det er sådan, jeg godt kan lide at tænke tingene. Og nogle gange gør jeg det måske lidt for meget. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kan i hvert fald godt lide, at der er en rød tråd.